De har meget travlt, ikke? Ja, helt Han skal vildt. skyde ham her og gav ham prutter. Kom, skat. Kom, Tino. Og Vivi. Så. Tino, prøv lige en gang at gå helt almindeligt, skatter. Det går altså ikke særlig pænt i dag. Hvad er Lone? Det er løgn. Hun har fået en ny lakjakke. Nej, det er løgn. Nej, prøv nu at høre her. Der er sgu da ikke nogen, der går ned og træner i lak. Det var undskyld, mand. Leppelone, hun er vores bryggetøs. Seks! Oj, ja. det er. Kræftet med god til det det er der pis. rigtig godt. Jeg har godt set, du træner hernede, Sid. Gør det, fordi jeg har lyst. Men kan du se det fysisk? Jeg laver flere pølser. Vi er mange på bryggen, der holder af Lone, fordi du kan vide en ting, det er, at Lone, hun fyrer aldrig en løgn af. Du kan altid regne med hende. Spørg hende om noget, så får du sandheden. Og den kan godt være ildehørt nogle gange. Det skider Lone på. Alle får lov at røre de bryster. Nogle af kræfter, der starter min tur. Hvis bryster. Dine bryster. Nej. Nej, det kan jeg ikke. Selvfølgelig kan jeg ikke det. Jeg er jo ikke idiot, vel? Jamen, hun er bare et dejligt menneske. Det er fredag, det er så dig. Nå, Er det ikke tak. meget godt? Jo, det er flot. Og Mille får også noget. Det handler om kvinder. Nå, det er den der læbebog, hun Og det skulle er låne. Milo. Er det ikke en læbebog? Jo, det er en læbebog. Man kan meget hurtigt få nok af Lone. Det kan man. Og det siger jeg bare ærligt. Tak for udklip, Lone. Ja. Men hun er lige så dejlig andre gange. Og sådan er Lone. Okay, Kan du Lone. hygge dig? Tak for, at du viste Ja, det var gymnastik. Ses. Hej, hej, Lone. Hej, Lone. Tak for gaverne.